Magic Bullet, det kompakte, fantastiske og hurtige husholdningsapparat, hjælper dig med alle besværlige dele af madlavningen. Og det sker på under 10 sekunder. Undgå lugten af løg og hvidløg på hænderne, og lad Magic Bullet gøre arbejdet. Lige nu og kun hos Shopee kan du bestille Magic Bullet for kun 799 kroner eller 68 kroner om måneden. Når du bestiller Magic Bullet, får du alt dette. En Magic Bullet, to forskellige knivblade, to bulletbeholdere, to låg, fire festkrus, to funktionslåg, en shaker og et ventileret låg. Men vent, hvis du bestiller i dag, sender vi også en mixer og en juicepresser med som bonus, når du bestiller din Magic Bullet. Det betyder, at du får flere muligheder i køkkenet. I blenderen får du plads til lidt større portioner, og med juicepresseren kan du nyde lækker friskpresset juice hver dag. Desuden får du et opskrifthæfte til Magic Bullet med masser af inspirerende opskrifter, som du kan lave på mindre end 10 sekunder. Og når du bestiller Magic Bullet, så glem ikke at spørge om, hvordan du kan spare næsten 500 kroner, hvis du køber en ekstra Magic Bullet. Vi på Shopee ønsker, at vores kunder bliver tilfredse, og derfor giver vi altid 30 dages fuld returret. Hvis du betaler per faktura, betaler du først om 30 dage, og du kan også vælge at købe på afbetaling. Bestil Magic Bullet i dag. Any chance of getting a real breakfast? How about an omelet? I'll just take a couple eggs. How many do you want? Two. I'll take two is good. Okay. And then what next? Some ham. Great. Tomato. Tomato. Okay. How about that? Okay. Some onion. Onion. Ooh, and cheese. Everything then, right? Okay, you want yes, everything. Okay. I understand. Okay. We'll just pop this on. Now watch. I'm chopping the ham and veggies, grating the cheese, and whipping the eggs all in 3 seconds. The machine that just made those smoothies for Berman and Fred will make an omelet. Here you go, Ike, a light, fluffy omelet done just the way you like it.